Jeg hedder Benny, jeg er 58 år, alkoholiker, og jeg bor på Forsorgshjem. Ja, altså jeg var på Aarhusgården, fordi jeg er hjemløs, eller havde et misbrug, som gjorde, at jeg er ikke hjemløs på den forstand, jeg har stadigvæk en lejlighed, men kom ud i en situation, hvor jeg kunne styre mit alkoholforbrug og trænge til at blive afruset. Og det fik jeg så tilbud om at komme her på Aarhusgården og komme til mig selv igen. Jeg havde sådan en periode, hvor jeg drak rimelig meget hver dag, og det blev mere og mere, og til sidst så var det en kamp for mig at komme for eksempel ned til Fakta og købe noget vin eller øl eller et eller andet, så jeg kunne gå. Og det var sådan set mit dagsprojekt, det var simpelthen at gå de der 400 meter ned til Fakta. Så måske købe 2 øl også, og så købe noget vin, og så drikke de der 2 øl på vej hjem, så jeg kunne komme op ad trapperne og bo på første sal. Så det var min kamp hver dag. Hvorfor gjorde jeg det? Det er simpelthen fordi jeg tænkte, det gav mig en ro. Det ville give mig en ro og fred. Jeg er så meget retsløs, jeg er meget, der skal bare ske noget, og så tænkte jeg, det skulle lige have et enkelt glas for ligesom at kunne slappe af, og så tager det ene glas det andet, og slapper overhovedet. Der er en modsat virkning, ikke? Og man slapper ikke af, og så blev bare mere og mere beruset og mere træt, og så kunne jeg sove lidt, og i stedet for måske at gøre mig selv træt på en lidt mere en sund måde, ikke? Så jeg er uddannet socialpædagog inden af de sidste i Danmark. Og det kan jo lyde bizarrt i forhold til, at så nu er bor på et forsorgshjem. Men det er altså, jeg er født og opvokset i Rødovre, en forstad til København. Og altså det jeg kan huske fra helt fra den første gang jeg kan huske og sådan noget, det var at jeg var sådan lidt underlig dreng, fordi jeg gik sådan lidt i min egen verden. Med min egen fantasiverden. Sådan. Og dengang, da jeg så født i 56, så det var jeg i starten af 60'erne, blev jeg betragtet som et mærkeligt barn, fordi jeg gik i børnehave, fordi min mor arbejdede på fabrik, og hun var alene med mig og så mine 2 store søskende. Og jeg skulle i børnehave og sådan noget, og der begyndte jeg sådan at pjekke for børnehaven også 2 gange. Og jeg blev fuldt til børnehaven, og så er det lige snart min mor eller min storesøster som regel var der fulgte mig til børnehaven. Så smuttede jeg ud til nogen, jeg kendte, legekammerater langt væk fra og sådan noget. Og så blev jeg så, var de ude og lede efter mig, de fandt mig sådan sent om aftenen, jeg også ude på en eller anden stor vej i Rødovre, der jeg kunne nærmest ikke kravle, fordi jeg var så træt og sådan noget. Og jeg har både været på svagebørnskoloni, fordi jeg var så tynd som jeg var, og underernæret og var kredsen som. Altså jeg spiste nærmest ingenting, fordi jeg var overbevist om, at grøntsager var giftige og hvad. Så jeg spiste næsten ingenting, og jeg kom så på en svagebørnskoloni, og var det i 6 uger, tror jeg så. Det var sådan noget med fed mad og sådan noget der, og frisk luft og alt det der. Men, og det var første gang, jeg så et vand, altså et hav, ikke? Det var så og det var sådan en strand og sådan noget, man kunne gå ud i landet og sådan noget. Det var lidt underligt for mig, da jeg kom der fra Stenbroen der og sådan noget. Og så knap et år efter, så kom jeg så på julemærke hjem, og det var dengang, man brugte julemærke hjemme til at opfælde børnene. Og det var igen sund kost og masser af motion, og vi skulle have godt af den friske luft der. Der var jeg så i 3 måneder i Svendborg en dag. Og
Så kom jeg så hjem igen og fortsatte i børnehaven og sådan noget. Og så nåede jeg sådan set skolealderen der. Og jeg kan huske, at jeg blev indskrevet i på en skole der i Rødovre. Jeg husker, at jeg var med min mor deroppe og blev indskrevet og sådan noget. Og så lige pludselig, så skulle jeg bare til Nordsjælland på børnehjem, og jeg skulle kun være der lige i kort tid, blev så sagt. Men jeg var der faktisk i 6 år. Dengang der i 60'erne, det var det ikke, altså jeg tror også, det er det samme i dag, altså børn, som kommer fra en institution, de bliver sådan lidt, ja, hvad er det for nogle børn og sådan noget, så det var en kamp for at, sådan at holde skruen i vandet, sådan, altså ikke, altså, fordi jeg var så meget fremme i skoene på en eller anden måde, altså jeg påtog mig nok så den der rolle der, som ham der var med på den værste og sådan noget der, og var fræk og sådan noget i skolen og sådan noget der. Og jeg levede fuldt op til den der med, at der fra børnehjem, de er sådan lidt specielle og sådan noget. Jeg tror egentlig, det er lidt, jeg gjorde det med vilje, fordi så var der ikke nogen, der spurgte ind til. Og dengang, der var der så meget normalt i befolkningen, altså eller blandt børn og sådan noget. Børn, der var på børnehjem, det var fordi forældrene, de var døde. Ikke? Eller trafikulykker, eller sygdom, eller et eller andet. Altså, eller også havde man ikke opført sig ordentligt. Det var også meget sådan... Det var den eneste grund til, at man kom på børnehjem. Der var ikke noget med de sociale forhold eller sådan noget der. Og da jeg tænker tilbage på den måde, vi boede på, altså, så kan jeg godt se nogle sociale ting, der har været der. Ikke? Også, altså, vi levede, altså, min mor var fabriksarbejder, så vi levede nok ikke sådan helt optimalt og sådan noget. Altså, det var ikke hver dag, jeg kom i bad og sådan noget der. Og jeg kom så på et børnehjem oppe i Nordsjælland med Barnets Hus, og dengang jeg kom der var det var så meget, det var styret, at der var en forstander, en kvindelig forstander, som vi skulle kalde Moster Grete, hun hed Grete et eller andet, og hende skulle kalde Moster Grete, så havde hun en assistent, som havde været næsten lige så længe som hende, og de var 2 ældre damer, og det blev holdt meget, meget sådan, det var meget kristen, eller forstanderen inden, hun var meget kristen, og så det blev simpelthen, vi fik det ind med morgensang, og søndagen blev brugt til advent, eller ikke advent, men nærmest en gudstjeneste, også hvor hun så havde læst op af Bibelen og dagens tekst og sådan noget. Og jeg startede som sagt så i skole der og sådan noget, og det var sådan lidt det der med, at vi kom fra det børnehjem, og vi havde ikke ens tøj på, men det var tæt på. Og det var sådan, hvordan skiller man så ud, ikke? Altså, hvordan blev man så set? Og det tænkte jeg faktisk meget over dengang, det synes jeg var, jeg senere tænkt på, det var lidt uhyggeligt, at jeg tænkte på den måde, hvordan kan jeg skille mig ud fra de der børnehavebørn, hvordan kan jeg gøre mig selv bemærket, og nogen, der ser mig, ikke også? Så ja, så jeg prøvede sådan at skille mig lidt ud for børnehavemængden, eller børnehjemsmængden. Jeg var jublende lykkelig for at lære at læse. Det er jo simpelthen Guds gave til mig, ikke også? Altså, det der med at lige pludselig altså, at kunne læse alting. Jeg læste og læste, og var tæske god til at læse, ikke også? Altså, i forhold til mejeribestyrens søn, så var jeg jo simpelthen... ikke? Altså, så det fattede jeg med det samme, det der med at læse, og jeg slugte alt, hvad jeg kunne. Læsning og sådan noget, og jeg tænkte, at jeg kunne læse det af mig selv, der var ikke nogen, der skulle læse for mig mere, og sådan noget. Og jeg var tæskegod til at lære at læse og skrive. Og regningen, det synes jeg var, jeg kan huske, vi har lige lært at lægge sammen 2 + 2 = 2 og alt det der, og det kunne jeg bare lige pludselig. Og så skulle vi dele dybt med til at lære at trække fra, det synes jeg var pisse uretfærdigt. Så nu var regninger og matematik og sådan noget, det har aldrig sagt mig ret meget. Altså jeg er sådan meget inden for det humanistiske og litteratur og sådan noget. Det har altid fanget mig. Og jeg var rigtig god til at fortælle røverhistorier, løgnhistorier og sådan noget. Og fortalte de der børn, som kom fra rigtig kernefamilie hjem og sådan noget der på sådan en skole. Så fortalte jeg for eksempel, at min far og mor, de var i Australien, og de var mange millionærer. Det var bare på, at de kom hjem og sådan noget. Også. Så jeg følte mig meget alene, og
Og lå allerede som 8-9-årig og læste, inden jeg fandt søvn og læste strategier. Og det er senere tænkt på, det er jo fandme uhyggeligt, at man som 8-årig lægger strategier for, hvordan man faktisk skal overleve. Den der savn, og jeg husker, at jeg savnede selvfølgelig min mor. Altså, selvom du sendte mig på børnehjem, og jeg savnede min søster, og jeg savnede det hele. Og hvis jeg bare var en god dreng, så ville jeg nok komme hjem, og det var min skyld det hele, og sådan noget. Og jeg græd sådan set meget en gang imellem, altså, fordi jeg var ked af det, og jeg savnede min familie og sådan noget. Så kan jeg huske, at jeg som 10-årig stod ude på den der legeplads, der var på det børnehjem, og det var sådan asfalt, og så var der lidt jord, og så var der et gyngestativ, og der var det hele. Og så stod jeg bare og græd, og var ked af det, og det regnede, og det var, der var mørkt, eller halvmørkt, og vinter, og det var koldt, og så jeg græd, og der tror jeg, jeg var 10 år eller sådan noget, så tænkte jeg, at jeg aldrig nogensinde græd mere. Det holdt jeg sådan cirka 20 år eller sådan noget. Og en år jeg simpelthen ikke græd. Og tænkte, at der er ikke nogen, der skal få mig til at græde. Heller ikke noget slog mig. Ja, det har fået konsekvenser allerede dengang, men altså også på længere sigt, at jeg har haft gevaldigt svært ved at vise følelser. Jeg godt kunne være frygtelig charmerende og alt det der med at vise følelser, nej. Altså det der med at sige til et andet menneske, jeg elsker dig, eller en pige kan også sige, jeg elsker dig. Det har jeg gjort mange gange, uden egentlig at være bevidst om, at gjorde jeg det. Altså, vidste jeg, hvad det vil sige, jeg elsker, det vidste jeg ikke. Så selvfølgelig har der haft konsekvenser, ikke også? Altså, jeg er blevet åndelig afstumpet på en eller anden måde, ikke? Altså, for jeg skulle hele tiden holde den der skanse, at der er ikke nogen, der kunne røre mig. Altså, der var ikke noget, der kunne røre mig. Jeg var bare en glad fyr, der altid var frisk, og altid var med på lasten og alt det der. Og jeg er rigtig god til sådan at bare sige, alt er bare okay, der er ikke nogen, der skal bekymre sig om mig, og jeg klarer mig selv. Altså jeg har selvfølgelig været igennem den der periode som teenager, det var sjovt at drikke 4 guldøl og tage ud, og fordi så tog man kys pigerne, snakke med pigerne, ikke også, altså, men så var de jo nogle frygtelige uhyre på det tidspunkt, der synes man, ikke også, altså, pokker kom man i kontakt med enten lyshåret med det lange hår fra et parallelklassen, ikke, altså, når du så brugte 3 guldøl, inden der var skolebal, så kunne du måske finde på at snakke til hende. Det sagde mig ikke så meget med stofferne, som det sagde mig med alkohol. Det var hurtigt virkende, og jeg blev enormt snakkende, og så kunne jeg ture det hele, ikke også? Altså, og jeg synes, det var frygteligt svært ellers. Og det blev sådan en naturlig del af min opvækst og min ungdom. Det var det der med, at jeg skulle have noget for at ture. Altså at være mig selv på en eller anden måde, ikke også? Fordi ellers så holdt jeg det der panser. Jeg var kommet så langt ud, så jeg havde ikke fysik eller noget som helst til, og jeg kunne ingenting, jeg kunne ikke gå, jeg kunne ingenting, og så tænkte jeg, altså jeg blev så indlagt på sygehuset, også til afrusning af Kolding, og efter 4-5 dage på sygehuset der, så skulle jeg så udskrives, fordi at jeg var sådan nogenlunde, jeg kunne gå, og jeg kunne stå. Og så blev jeg kørt direkte her til Råmarkskolen igen, til at skulle komme mig efter den der vældig voldsomme tur der. Det var en øjenåbner for mig også, fordi at nu er jeg kommet op i den alder, jeg ved, at jeg kan ikke tåle at drikke, men jeg kan ikke. Jeg dør af det, hvis jeg bliver ved, ikke også? Altså min krop kan ikke holde til med. Kan jeg ikke. Det ved jeg. Det er også gjort op med mig selv, jeg kan ikke. Men jeg har lagt mærke til, eller bidt mærke i, at den her gang har det taget rigtig, rigtig lang tid at komme ovenpå igen. Ikke? Altså, det er ikke bare været at sige, nu 14 dage, så er jeg frisk. Ikke? Nej, det har taget måneder. Det vil tage måneder, før jeg er helt oppe igen. Ikke? Også, altså. Og jeg havde sådan en idé om, at jeg skulle da bare ud og arbejde igen som pædagog. Ikke? Også, altså, det var det, jeg er uddannet til. Det var det, jeg kan. Ikke? Og
Og der er også sådan, at sige, hvor er det lige, du er? Ikke? Altså, det bliver ikke sådan lige inden for den nærmeste fremtid, vel? Fordi altså, jeg synes selv, jeg var verdens bedste socialpædagog, og sådan noget, ikke? Eller ikke, 2-3 måske, men jeg kan altså tænke på det var dengang, ikke? Altså. Og jeg har fået hjælp, jeg har også ved lægen, og fortælle om mine problemer og sådan noget, og så jeg har sådan set fået det sat lidt i gang med, sådan at der er lidt håb forude, ikke? Også, at jeg kan at være tilknyttet misbrugscenter i Kolding, og jeg er det stadigvæk sådan på freelance basis. Sådan, at jeg har det i hvert fald i baggrunden. Ikke? Mens det stod på, så kunne jeg godt se, at det var der rivrafrusende galt. Ikke? Altså, jeg kunne godt se, at det førte jo ikke til noget, vel? Altså, jeg kunne sige til mig selv, hold kæft, har du bare læst mange bøger, ikke? Og så, nej, hvor ved du bare meget, ikke? Også, ikke? Og så samtidig, ja, så sidder du her og pisse lam og fuld, ikke? Også, og kan ikke noget som helst, vel? Og din lejlighed ligner noget, der er blevet bumpet, eller nogen, der smidt en håndgranat, eller et eller andet, ikke? Også, og jeg var lige glad med mig selv, og på den med led, og så havde jeg stadigvæk en sådan forestilling om, hvordan det skulle være, ikke? Og kunne være, og jeg droppede alt, hvad der hedder familie, børn og alt muligt, ikke? Også dem har jeg droppet, ikke? Også fordi de skulle ikke se mig i den der ynkelige situation, vel? Så hellere lade som om, at jeg havde det fint, ikke? Og jeg havde det godt, og sådan noget. Det har jeg jo ikke, vel? Jeg har gået og løjet for mig selv i rigtig mange år, faktisk, ikke? Altså, bilde mig selv noget ind, at det var måden at leve på, og det var ikke nogen, der skulle blande sig i det. Hvis det ikke kunne lide mig, så var det også lige meget, ikke? Og det er det jo ikke, vel? Altså, jeg har jo 2 børn, og dem savner jeg enormt meget en gang imellem, ikke? Også, og jeg tænker bare, jeg var tæske ham, der god far og alt det der, ikke? Også, og jeg kan jo egentlig godt forstå, at mine børn ikke, altså, jeg tror stadigvæk, at de kan lide mig og alt det der, ikke? Også, men jeg ønsker heller ikke selv at se dem, at de skal se mig i den her tilstand, vel? Altså, det er sgu for hårdt for dem, ikke? Så det går ondt en gang, når man tænker på det også. Nej, det er væk, det er væk, det er væk, det er væk. Jeg har lidt mere realistisk forhold, eller syn på mig selv nu, ikke også? Jeg ved, jeg har brændt mange skibe, og jeg har droppet mange muligheder og sådan noget, ikke også? Men jeg tænker på, at jeg lever endnu. Det må nok også være, at jeg har altid sagt, at jeg har sådan en tendens til, altså jeg kan godt komme ned, ikke også, men ligesom prop, så ryger jeg op igen på et eller andet tidspunkt, ikke også, men tiden er ved at rende ud for den slags, ikke også, altså jeg er bange for, at hvis jeg ender nede i druk og alt det der igen, så ja, så ryger jeg længere og længere ned, ikke? Ja, så føler mig ikke så usårlig, som jeg var før.